Velkommen tilbage til noget mere... Er I klar? Nej, det er vi ikke. Ja, velkommen. Velkommen til pandekagespisning med Bertie. Du ved, hvad du har det, Birk. Pandekagespisning med Bertie. Altså, jeg vil sige pandekage. Ej, du skal ikke spørge huset, mand. Det gør det heller ikke. Jeg skrætter bare lidt af i kanterne, ikke? Det fede svin. Prøv at de der spidse kanter, der er nogle børn, der kunne få dem i øjnene, ikke? Altså. Birk! Hvad? Når han først er gået i douche mode. Ja, så vi går og laver noget pænt, ikke? Og Benjamin går bare uddækket, og så udtager han til. Altså. Kender du det, når du, altså du har bare lige tømt dine lunger, fordi du har grinet så meget, ikke? Så kommer der bare ind til jer, og så kan du bare, altså du har ikke mere luft tilbage til grinen, så det var sådan. Yes, I know that feeling. Jeg skal tåske, at jeg skal lige have luft, ikke? Det er jo helvede, men jeg sidder og spiser pandekager. Du kan ikke gøre det mod mig, altså. Så er der nogen, der siger, at Minecraft ikke er sjovt. Fuld med at redde min luft. Jeg er jo fuld af bræk, Birke. Og hvad mener du i øvrigt til det? Minecraft er bare det samme og det samme. Men du må ikke nogen de tre. Jeg har spillet for meget Tekken til at spille Minecraft ikke, altså. Nej, det er altså ondt. Jeg har lige taget en mundfuld. Hvad er det her? Det er Skyrim Online, eller er det bare Diablo på Tournament 3, eller altså? Hvorfor er det for dig, altså, er det sådan, har du et eller andet fucking webcam? Altså, kender du det, eller hvad? Altså, hver gang jeg tager en bid pandekage, eller is, eller jordbærslam ind i munden, så får du mig til at grine så meget. Altså, du spørger... Der er mange, jeg tror, at Diablo, det går ud på, at du vil finde det bedste looter og lave et fedt build, ikke? Men der er også de her... Det kan bare på grædhul, ikke? Også kaldet kæmpe bøsserøve, der bare mener, at ja, jeg skal bare have arcane intelligence, ikke? Hvad? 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 Jeg har endnu... Fuck it. Fuck it, Mike. Var det lige pandekage-import, når de kom forbi en gang til, eller hvad? Hvad fanden du laver, Ben? Jeg skal lige op og have sidste tre der. Altså, der er jo ikke så mange, der ved det, men jeg er faktisk i gang med at starte et pandekage-import-firma. Okay. Hvem kommer nu ind og afbryder, hva'? Har vi mere, hva'? Gå væk med dig! Get out! Get out! Prøv lige at forklare, Mia, at vi sidder og filmer. Forklar Mia, vi filmer. Forklar Mia, at vi filmer. Jamen det har jeg sagt. Hvorfor kommer hun så ind? Det ved jeg ikke. Er hun helt væk? Hun er jo gået fuld mongolers. Havde det ikke været fordi den serie var så langt ud, ikke? Havde det været alt muligt andet, jeg havde gået fuldstændig bananskrald. Altså, det er godt nok for, altså. Og så har jeg bare fået alle, der var omkring mig, til at glide i mig, ikke? Altså, det er godt nok for. No survivors. Hvis du skulle beskrive din pik med en filmtitel. Og det måtte ikke være Fast and Furious. Hvad skulle det så være? New Moon. What? Jeg tror, jeg vil kalde den Fast and Loud. Ancient Aliens, the movie. jeg har ikke mere bone meal. Du står midt oppe i planti, ikke? Nå ja, vi vidste det godt. Nå, for helvede, Zulu, lad være med det. Nej! Ej, mand, hvor kæft. Sikke røvhul. Vi så det her. Nå, ja, det jeg ikke se her. Kan du se, hvad, det Gekson har bygget her? Hvad er det? Det er sgu da et hus af skam, altså. Det er sport, mand. Jamen, ved du hvad? Det mangler sgu da bare noget sand. Nej.
Nu havde jeg ikke mere sendt tilbage. Det er det var lort. Nå, nu fik jeg lige noget mere. Okay. Skide godt, man. Ja, nu går jeg. Så nu er han galt. Så blev man nok rigtig generet, hva'? Generet. Jeg vil ikke filmes. Du må ikke sige, hvad jeg hedder rigtigt. Lad være. Altså, kom nu lige tilbage. Jeg skal lige skide dig i munden, ikke? Nej. Kom nu. Du hedder dit rigtige navn er Philip Muslimsen Sulmason. Muslimsen. Nej, skal man være. Nej. Sulmason. Hvad? En basen. Sulmason. Sulmason. Svulmason. Det lyder næsten finsk, ikke? Svulmason. Der sidder jeg bare her, og jeg vil gerne være i fred. Hvor er her? Jeg tror, han sidder inde i huset. Jeg tror, min svulm, den er gået helt i baglås. Nå, så skal vi lade videre på sandhuset her, eller hvad, Birch? Ja, ja, kom bare. Jamen, det er fantastisk. Kan vi ikke bare bygge taget af sand, altså? Jo. Nej, nu kommer jeg. Lad være. Jeg tager fra jer mine ører. Stop, jeg overgiver mig. Jeg kommer med det samme. Jamen, det ser sgu meget godt ud, egentlig. Jamen, jeg kan, altså, der er alt sandet faldt lige ned, ikke? Men her på det sidste lag her, der var der nok. Nej. Jeg kommer nu. Jeg skal nok blive ved. Vi skal have et lille tårn, så vi kan kigge ud på sandet herovre. Vi skal til kræve. Ja, er det ikke et juletræ af skam, der står dernede? Nej, det snakker vi ikke om. Nå. Okay, det kan stå sgu lige der. Okay. Du skal ikke vise os her, det er vores... Ej. Er det taget? Er den rigtige farve, eller hvad? Er det taget, du bygger der, eller hvad? Jamen, Birken er udlægget. Og nu lægger du dig også, Benny. Stopper, jeg kigger, altså. Er du klar over, at jeg ikke engang kan bruge min økse, uden at du skal komme og ødelægge det hele? Hå? Sig mig lige. Altså, hvad fuck har du gang i, din hestede? Hvad snakker du? Ja, det er du tænkning for helvede. Lad nu være, mand. Bare simpelthen kendt, skal man jo ikke irriteres med det, altså. Du bliver fandme aldrig taglægger, altså. Altså, jeg er forlægger, men jeg kan ikke simpelthen aldrig tage det. Ej, for helvede, se hvad du får mig til at gøre, mand! Hvad? Det er bedre, altså, det er bare... Prøv at se, det er bare chokolade. Og man vil gerne tage det rent seriøst, ikke også? Og så kommer sådan en dus derovre. Kan du se ham? Hvad er det, jeg tænkte? Skal der have mig af fag, synes du? Det var bare instant træ, var der bare kæmpe træer med. Kan du se ham, og så nej, jeg kan ikke se ham, jeg kan ikke se ham. Puff, så er det kluk på det træ. Vi kan snart den der klæbarm igen, tror jeg. Hvad er det? Har vi ikke masse det der, Det er orange, det er ikke så meget. Hvad er det? What? Jamen, jeg tror bare, det er bank på Birks dag, eller bank på døren, det, altså... Har du ikke været inde og announce, at du filmer, altså? Jamen, altså... Jeg tror, det er en anden form for sammensværgelse. Nå, han vil ikke med i tvivl, hva'? Nå, så får han... Åh, Frederiksberg hævner, ja. Nå, nu er jeg klar. Nu har jeg fyldt mit svælg op med is og pandekage. Is? Os? Jesus. Så ja, altså det du fortæller mig lige nu, det er at du altså nu er du bare klar, og der kommer ikke mere afbrydelse og sådan noget der. Er det du siger til mig? Er vi færdige med nu? Ja, vi er faktisk færdige med filmen. Tak fordi I kiggede med. Vi ses i episode, hej. Okay.